Ja, hej med jer. Jeg har en lille unboxing af et ur, et Seiko. Det er sådan, at jeg faktisk jeg er blevet ret vild med Seiko. Og jeg synes, de laver nogle fine, fine ure til i alle prisniveauer. Og det er jo lige fra kvartsure, som det her er faktisk, og helt op til ure i deres Grand Seiko-serie, som er koster meget, meget mere. Her har vi et ur til 3-4.000 kroner, og som så skal have batteri, og de andre ure, de laver, de ligger op i måske 40-50.000 kroner, ikke? Så, men lad os prøve at kigge på det her ur. Jeg synes, det er faktisk et pænt lille ur til pengene. Selve kassen er der vel ikke så meget at sige om. En pæn lille standard kasse med skrift på. Og går man ind og kigger, så har vi hernede i kassen, der ligger lidt, der er et ekstra led, kan jeg se, og der ligger nogle papirer lidt i kassen herinde, over i den anden boks. Og så har vi så selve uret her. Lad os prøve at se lidt tættere på. Det er, hvis ikke man kan se det, så er det altså rent faktisk i en meget, meget mørkeblå farve. Super flot skive er der herinde. Og det kommer som set fra siden af med fast lynette. Altså der er ikke nogen drejekrans. Det er den her takometerkrans, og den er også blå. Det jeg ikke helt kan blive enig med mig selv om, det er om kransen er... Man føler ligesom om, at man kan se ned igen, og om det skulle være sådan, at det er safirglas med indlagte tal, eller hvordan søren det er lavet, det har jeg lidt svært ved lige at vurdere, men i hvert fald er glasset på her, det er safirglas. Så har meget, meget lange horn her, som former sig i sådan, ligesom kan forestille, det holder, altså formgiver nærmest hele omkredsen. Og lad os prøve at se, om jeg overhovedet kan passe. Her har vi faktisk foldespændet. Det er slippet lidt ind her. Det er sådan lidt ekstra fint, synes jeg. Det gør, når man har det på her, så ligesom så smelter det op i kanten af foldelåsen. Det er sådan rimelig fint. Og det ligger i sin fulde størrelse lænken, og det passer så som regel til mit håndled. Vi har 45 mm at gøre med her, så det er okay, synes jeg. Og så er der et ekstra led med også. Stor datovisning og let at åbne. En tynd, meget, meget tynd lænke, men det gør egentlig ikke noget. Altså en lænke behøver sikkert blive altså kæmpe, kæmpe stor og kraftig. Det kommer lidt an på, hvordan uret er formet. Og her er uret sådan en ret flat ur egentlig, så lidt sjovt med den store linette rundt, som vi så bare gør. Den ligger ligesom lidt længere ude og danner det her store view på uret, men værket ligger lige så fint herinde under. Meget let at aflæse med hvide viser, og der er lumen i det her ur. Det vil jeg sige, der er. Jeg er lige på en gang, og jeg ved ikke, om man kan fornemme det lidt, hvis jeg gør sådan her. Man kan godt se det sådan. Der er helt klart lumen på uret, og både på timemarkeringerne og viserne. Langt blankpoleret kasse. Det vejer ikke så meget. Man kan godt mærke, at man har gang i et kvartsur, modsat ofte de mekaniske, som er lidt tungere. Det ser rigtig fint ud. Og et ur som det er jo, i og med at det ikke er så højt, så sidder det jo godt på håndledet og kan bruges til lidt forskelligt. Ikke? Altså, jeg synes faktisk, det er et pænt ur. Jeg kan godt lide det store datofelt heroppe. Stopuret. Er, lige snart du går over i sådan noget kvarts, så er det super, super let at starte, stop og nulstille. Altså de her, der skal næsten ingenting til, før det bliver aktiveret. Det kan så være godt og skidt, så uret kan jo gå i gang, hvis man går med det, og man kommer til at trykke lidt på det, men altså det betyder i praksis ikke det store. Ja, et nydeligt ur. Jeg kan godt lide den blå farve, som sagt. Og skiven hernede har egentlig en pæn et pænt layout også, og der er noget mønster i også, så alt i alt nydeligt den er.
Ja, det var et Seiko kvartsur. Jeg kan ikke huske referencenummeret på det, men det må jeg lige skrive i videoen. Seiko er jo... Altså det er noget, jeg vil kigge noget mere efter også. Jeg har andre Seiko'er haft det igennem årene også. Jeg synes faktisk, at jeg synes altid, at de leverer varen. Det gør de altså. Og de laver mange, mange forskellige udgaver og kvaliteter deres ure. Men det er altid, altså det er altid okay, ikke? Det er altid godt. Det er ikke sådan noget, hvor man kan sige, at tingene falder fra hinanden. Eller der er altid en god kvalitet i deres ure, ligegyldigt om det så er måske de en billigere ende. Det er stadig ikke. Men man ved altid, at det er et super reelt produkt, man får fra Seiko af. Det er det. Yes. Men jeg tror ikke, jeg har så meget mere at sige om det, og jeg kan bare... jeg synes, det er lidt fedt at vise de her ure på min side. Det er jo bare en del af alle mulige andre mærkelige ting, jeg tager frem. Og den her blog med... Altså ugerne er helt klart en passion, som jeg elsker ugerne. Jeg elsker at lave de her små videoer og få et view på dem. Så. Jamen, jeg smutter igen, og tak fordi I kiggede med. Hej hej.